Jamen noget af det, som Anne kan som pædagog, det er, at hun ser hele barnet og har både undervisningsdelen og den sådan fritidsdelen med i sin vurdering af det enkelte barn. Og man kan sige, at børnene ser ikke, at Anne er pædagog, og jeg for eksempel er lærer. De ser os som værende to ligestillede voksne, som er til stede på nogle forskellige tidspunkter. Men Anne, hun har nok et større indblik i de lidt mere sådan socialpædagogiske hensyn, end jeg har. Trine, det jeg synes, du som lærer er rigtig god til, det er, at du har meget styr på dit fag. Du er både dansk og matematiklærer i indskolingen, men du ved, hvad er det børnene de skal igennem på de forskellige årgange, hvad skal de have lært, og hvordan lærer de det? Det synes jeg, du kan både i dansk og matematik. Det er super godt. Det giver mig en tryghed i, når vi planlægger forløb sammen, at den del har du styr på. Det ved jeg en lille smule om, men det har du virkelig styr på. Og så taler vi sammen om, hvordan skal vi lave forløbet, hvilke metoder skal vi bruge, og hvordan skal vi lave grupperne, men det faglige er du super skarp på.